Nu vil jeg sy knapperne i, og jeg vil placere dem der, hvor de skal syes i. Og så vil jeg sy dem på det bagerste. På det her stykke er forstykket, og så lave knappehul på den her side. Så for at sy knappen i, så placerer jeg den der, hvor jeg vil have den. Og så har jeg taget en tråd på en nål. Og så går jeg op i knappen fra bagsiden. Og trækker tråden næsten igennem, så der er et godt stykke her. Og så syr jeg bare ned igennem de her knappehul. Så mange gange som nu det giver mening. Og stramme godt til. Og så vil jeg lave en knude på bagsiden. Og fæst enderne. For at lave knaphul til knappen, så vil man gå på det modsatte forstykke. Så vil jeg finde en af de her vrangmasker. Og så vil jeg udvide den med mine fingre. Prøve at trække til siderne. Så vil jeg tage knappen igennem. Og på den måde kan du lave et knappehul uden at skulle sy det. Hvis man gerne vil have, at knaphullet bliver her, så kan man igen tage en tråd på en nål. Og så kan man gå ind i nogle af de her masker, der ligger på bagsiden. Op igennem knaphullet. Så kan man sy i de masker, der ligger ved siden af, så når man trækker de her masker væk fra hinanden for at udvide hullet. Og så kan man bare sy igennem et par gange. Man kan også sy til den anden side. Det må ligesom føle, at hullet er meget tydeligt. Sådan her. Og så ved man, at hullet er der. Man kan tage knappen igennem. Så skal man bare hæfte enderne. For at hæfte de her ender, så bruger jeg en ølnål. Og tager tråden på ølnålen. Og så går jeg på vrangsiden af mit strik. Og syr tråden igennem nogle masker. Og så for at man syr det igennem nogle masker, så man ikke kan se det på ret siden. Og så kan man lave en dobbeltknude. Jeg måske sy igennem sådan her. Og igen slå en knude. Så kan man klippe tråden.